God aften, KK. Er det nu dig igen? Jamen, vi skal jo fortælle dig lidt om neutralisering i dag. Ja, til at starte med et lille forsøg skal vi bruge således. Før vi starter på forsøget, vil jeg meget gerne fortælle dig lidt om syre og baser. En syre kan afgive H+-ioner, og en base kan optøje H+-ioner. Alle syrer indeholder hydrogen, og næsten alle baser indeholder OH-ioner, altså hydroxid. Når en syre reagerer med en base, så vil syren afgive en H+-ion til basen. Syrens H+-ion vil gå sammen med basens OH-ion. Ja, men når man nu måler pH-værdien på en syre eller en base, så vil syren altid være fra 6 og ned til 0, og basen vil altid være fra 8 og op til 14. 7, det er jo neutralt. Så det har jo i princippet ikke rigtig nogen sådan speciel farve. Det er sådan lidt neutralt i farven, sjovt nok. Ja. Men i hvert fald, hvis det er en meget, meget stærk syre, så vil syren godt nok lige have en meget, meget rød farve, hvis du måler pH-værdien. Og basen, hvis det er en meget stærk base, vil have en meget, meget stærk og kraftig blå farve. Til at starte med, fylder vi en plastsprøjte med 10 mm saltsyre, og derefter sprøjter det ned i kolben. Hvad er det så, man tilsætter? Det er meget enkelt, min unge mand. Det er simpelthen bare 5 dråber phenolphthalein. Hvad er det en sød plante? Hvad er så det næste, man tilsætter? Det er meget enkelt. Vi fylder en plastsprøjte med natriumhydroxid og drypper stille og roligt ned i kolben for at se et farveskift. Ja, hold da kæft, der er mange fine damer her, hva'? Ja. Men de bliver jo mindre og mindre. Det er jo helt fantastisk. Ui. Der var en til. Men som en dog, der var en til igen. Det var da utroligt. Sikkert dog. Nej, var det fint. Hold da kæft. Det var da utroligt som det. Hold da held op. Det var da helt utroligt. Sådan en lille dame. En sådan lille stor dame. Det var da fantastisk. Ja, det der er mit børnebørn. Han er en frækket. Han kommer sgu sygt. Nok om det. Vi ryster nu kolben. Og så, det er det jeg vil sige. Og som de kan se, så er farven blevet meget rød. Vi prøver nu at stikke et pH-værdipapir ned i kolben for at måle pH-værdien. Som du kan se, så er farven på pH-papiret meget stærkt blåt, og derfor resulterer det i, at det er en meget, meget stærk base. Ja, vi vil nu brænde væsken, der er nede i kolben, for at se, hvad vi kan få ud af det.
afbrændingen resulterer i køkkensalt og vand. Get it up, get it up. Get it up, get it up. Get it up. No. Men det var ellers alt for denne gang, Coco. Det har været dejligt at fortælle noget om det. Men jeg håber, du nåede det. Tak for denne gang. Okay. Hvad er det så, man tilsætter? Jeg kan ikke have det seriøst. Ja. Okay. Vi er nødt til at tage 5 minutter. Ja. Som du kan se, så ligger der en masse salt tilbage i skålen. Og det er simpelthen fordi... Stop. Hvorfor er det egentlig, det bliver til salt? Nå. Det var ellers alt for denne gang, Coco. Men jeg tænkte på, om jeg en eller anden dag lige skulle mødes og så slutte så lidt Løvernes Konge. Og så kunne vi jo eventuelt lige slutte aftenen af med at tage til en hørnudsygsbære. Ja. Tak.